Hej alle sammen, velkommen tilbage til en video, som har ligget på min computer i et halvt års tid, og jeg har glædet mig så meget til at vise den til jer. Det bliver en vlog, som er behind the scenes fra vores allersidste dag, da vi optog Løvens Hule Junior. Når den her video kommer ud, så er første afsnit allerede ude på DRTV, og der har været premiere af fjernsynet og hele muligheden. Og hvis du kan se det, skal jeg nok smide et link til dernede under, eller så skal du altid sidde klar hver lørdag aften kl. 19.30 på DR, hvor der kommer nogle nye afsnit ud helt op til jul. Og vi har optaget så mange gode afsnit. Jeg har fået lov til at se lidt forud, så jeg kan godt love jer, at der kommer rigtig, rigtig meget fedt i iværksætteri-indhold. Der er så mange dygtige cases, sjov og ballade og alt muligt god energi, så jeg håber meget, jeg har lyst til at se med. Jeg glæder mig helt vildt meget til at høre, hvad I synes om første afsnit, så hvis du har set det, så må du endelig gerne skrive en kommentar ned under. Og ellers vil jeg bare sende dig godt videre til at nyde vloggen fra vores aller sidste optag i dag. Væk ud og ringet her klokken 6. Vi skal afsted nu. Jeg føler, jeg er jetlag. Det er slet ikke noget for os at stå så tidligt op. Kom med på den allersidste optag i dag til Løvens Hule Junior. Altså sådan, jeg stadigvæk ikke vente mig til. Og jeg glæder mig vildt meget til at tage med. Jeg glæder mig også rigtig meget til lige at vågne. Så lad os lige gøre det på samme tid. Så jeg kan være koncentreret og få optagelser helt til 18.30 i dag. Så er landet. Det her, det er simpelthen mit lille rum. Vi har alle sammen forskellige små rum, hvor vi kan være i løbet af optagedagene, når vi har pauser osv. Jeg bruger det egentlig ikke så meget. Jeg bruger det egentlig mest til at have mit rod herinde. Og det er det her tøj, jeg skal have på. Vi filmer i samme look med sko, smykker, tøj, samme hår, samme makeup. Og det gør vi sådan, så de kan klippe imellem de forskellige optagedage, så det ligner det hele filmet på en dag. Men nu skal vi ind i makeupen. Så er vi kommet med makeup. Okay. Det bliver så mærkeligt, at jeg ikke skal være herinde og have lavet makeup i morgen. Ja. Men du kan jo komme alligevel. Ja, men er du? Nej. Nej. Men så kan du bare sidde og vente på næste produktion. Ja, så håb. Er der nogen, der lige kan tage mig i pause? Men det skal jo ikke være hvem som helst, der gør det. Det skal jo være dig. Åh, nu sagde du the thing. Så nu er du også i morgen. Nu kommer jeg hjem hver søndag og lige frisker dig op. Okay, fedt. Okay. Tak, Henrik. Selv tak. Siger jeg som om, at jeg ikke kommer til at sidde herude 100 gange resten af dagen. Vi ses om 7 minutter. Ja, faktisk. Det er sådan, hver gang efter et møde, så skal man ud til Henrik igen. Sådan efter en optagelse, så skal man ud til Henrik igen. Og Jonas, som er også. Hej. Der kommer min mikrofon. Perfekt. Jeg filmer lidt til YouTube i dag. Det er bare lige så du... Jeg har filmet lidt til dig efter produktionerne. Det er ikke, om jeg har til Morten. Efter produktionerne eller TikTok-produktionerne? Efter TikTok-produktionerne. Hvad snakker vi om? Hvad snakker vi om? Om mig? Så der været morgenbriefing. Vi har lige hørt om, hvad der skal ske i dag. Og nu skal jeg tilbage i make-up'en. I'm back. Ja, tak. Noget, der savner? Ja, det gjorde jeg faktisk også. Jeg glæder mig lidt til, at jeg ikke skal have det samme tøj på hver dag. Nu er du ved at være der, hvor du siger, at det her outfit har jeg lagt på. Ja, og jeg har været glad for mit outfit. Men... Men nu kan vi godt slippe den. Ja, og spørge for andre ting i den garderobe. Så er alle mand klar, og så skal vi snart ind optage. Og høre de første gode kisses. Lad mig rulle dig, rulle. Det er Red Bullen, der rykker. Ja, jeg kan snakke. Nu er du klar. Alle de organer, der er overvejet. Så har vi været inde og optage lidt. Jeg ved ikke, hvor meget man må vise derindefra. Måske jeg kan hoppe ind, så I kan se studiet senere. Men vi har haft nogle gode cases igennem. Og vi kan ikke røbe noget. Men I kan se, at jeg er glad. Og det er ikke kun på grund af min fantastiske kaffe. Den gør også, at jeg er rigtig glad. Men nu drikker den her færdig. Så skal Henrik lige lave lidt touch-up på os. Så kører vi igen. Så går du op. Så skal vi ind i studiet. Så er vi klar. Så kommer det sidste 10, så er vi der. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8. Kom nu, Lu. 10. Tak. Ud. Tak. Kan du lægge? Filmer faktisk. Så er det blevet tid til frokost. Hvad sker der? Har I hasemaker på? Ja, det er de to små børn her, der ikke... Jeg kan ikke styre mig, når der er kage. Spiller. Så er det sgu kommet ud. Her er panelet til Løvens Hule Junior. Vi er meget stolte over panelet af løver i Løvens Hule Junior. De er valgt, fordi de er erfarne iværksættere. Og så er det nogle børn og unge kender, følger og ser op til. Det er sgu chef på BU, der lige har sagt det. Og nu har Hjalte sat slik op. Han er så god.
Han sørger bare for os. Jeg har aldrig snakket så meget og drukket så mange forskellige ting som efter det her projekt. Men jeg blev rushet på ud af frokosten, fik lige slugt maden. Nu skal jeg tilbage til tøjet, og så lagt mig op. Hvordan er stemningen her backstage? Stemningen backstage er flyttet! Den er crazy! Og der har vi en klovn. Ah, hvad? Vi har faktisk morgen på sidste dag. Det er faktisk sidste dag, vi filmer i dag. Det er trist. Ja, det synes jeg. Er det ikke lidt det? Jo, jeg kommer til at savne det. Gør du? Ja. Jamen, det gør man faktisk lidt. Jeg kommer også til at savne dig. Ej, må lige se, er du ved at fælde en tårer? Nå. Og det er jo sådan, at hver gang vi lige har pause fra at høre nogle cases, så får vi lige pudret lidt. Pudret næsen? Næsen, ja. Det er med at dække bussemændene. Vi arbejder ikke med den slags klammeheder. Jeg har lidt overtaget Lolos video her. Ja, nu er det blokker. Vi får altid kage her. Hvor er vi har fået en anden slags kage. Har I fået en anden kage? I en forte, ja. Sådan en brunsviger. Brunsviger? Ej, jeg er gået det forkerte sted hen og spist frokost. Kan man. Nu skal vi ind og have en kage. Tillykke! Ja, tak for invitationen. Det er virkelig tørre. Det er verdens tørreste brunsviger. Er det? Lena er fødselsdag, så vi har bare hørt rygter. Ja, den ser godt nok lidt tør ud. Det var egentlig ikke til os, men så fik Morten lige charmeret sig ind. Alt hvad Morten siger, han vil have, det får han. Ja. Fordi han er den mest kendte af os. Det er rigtigt. Simpelthen. Jeg kan ikke finde ud af at hakke det her. Det er så tørt. Nej, men du kan også skære med en kniv faktisk sådan lidt. Har I sådan en søskenforhold, hvor nu lærer Morten at leve? Morten er living. Ja. Skal jeg skære et stykke? Ja, tak. Det kunne godt være en stykke. Vil du have med flag? Nej, jeg vil. Nej, jeg ikke skære fladet over, Morten. Hvad? Du skærer fladet over. Jeg kan søge eller du trykker det ud med den kniv. Jeg kan søge stikke noget skære i den her nej, kage. Nej, det kan jeg se. Det kan vi se. Ej, jeg føler, det er en lakane, der ryger. Jeg saboterer den her fødselsdag. Vi bliver aldrig inviteret til... Ej, det er også alt for stort. Vi skal have noget gang. Ej, du kan godt lige spise det. Nej, jeg er med den. Det gør vi. Mener du det? Ja. Ej, så får du den altså lige selv. Ja, tak. Faktisk rigtig gerne. Jeg skal ikke drøs. Det er dejligt. Den er ikke så våd. Altså, den er ikke så våd i det. Er det ikke det? Er det ikke rigtigt det, jeg siger? Jo. Den er meget sukkeragtig. Det er bare sådan sukker. En YouTube-serie med Louise, der lærer morgen. Vi kan lave det også, ja. Ja, ringer bare. Det har ikke så meget med at gøre, men ja. Nu kan jeg godt lige være redaktionschef på Morten Living. Jeg har også sagt til bloggen tidligere, at den slik kom til os, så blev det så godt. Fantastisk. Det er næsten, jeg kommer til at mangle. Jeg har ikke til at sætte min make-up hver dag, og bare til at hælde alle mine snacks og morgenkommer. Stadigvæk om at holde mig på duberne. Ja. Giv dig noget livskvalitet. Ja. Det er det, du brækker 7.30 på mandag. Ja. Klokken 7.30? Ja. Har du siddet og sådan kigget på uret, imens jeg har taget ting herfra? Jeg var lige mødt ind, og så siger jeg, at jeg skal lige have den der. Så siger jeg, at du godt vil sodavand. Så siger du, nej, det er en dansk vand, og der havde du brugt. Du er sådan rigtig moragt. Du skal ikke sådan holde øje med mig. Det er mega lange. Ja. Så 37 sidste, og i dag kan vi vote Red Bull. Så er jeg i gang med at lægge et post ud på Instagram. Så tager Lolo min telefon og siger, jeg retter lige i alle dine fejl, og der er mange. Dyb respekt for privat. Nej. Det har du gjort. Ja. Du spurgte, om jeg lige ville kigge den igennem. Og så sagde jeg, jeg vil gøre det for mig. Og så rettede jeg lidt. Jeg føler ikke, det var sådan, det var. Jeg føler, der er mange fejl her. Morten, jeg tager den ind. Det gjorde jeg ikke. Tak, du skal ikke hoppe på hendes side. Jeg kunne også have skrevet dit opslag. Og den, jeg elsker at være den nye løve i løvens hule, men mest fordi, at min medløve, Lolo, hun er der. Det er godt, at det gjorde jeg, ikke? Det var meget fint, at du skrev. Kan du lige tjekke, hvor mange likes jeg har? Hvis der er noget, du synes, der ikke er godt nok, ikke, så siger du til. Hvorfor er der 1600 likes? Okay. Det er jo fucking varmt, det her. Et outfit. I ser for vildt ud. Jeg er vildt med det. Bare prøv. Jeg sætter dig ind i stolen, og så ser jeg dit tår, og vi lægger mærke til det. Nej, det tænker jeg overhovedet ikke. Hvis Laksa lige tager dit tøj på, og så kan I sætte jer i hver jeres stol. Det var også det, vi kan godt gøre. Det fedeste ville bare være, hvis den bag kameraerne ikke så det. Det bare var sådan, let's go. Det bliver en kedelig video. Så gør der noget.
Nå, nu er den ikke kedelig mere. Hvad skal den her vlog hedde? Helt almindelig dag på job. I løvens hule af junior. Jeg er med i løvens hule. Jeg er løve i løvens. Jeg skal være sådan her. Laver du thumbnail? Jeg tænkte ikke så strategisk som jeg. Ja, det var det første morgen spurgte hvad skal den hedde? Ja, det skal du vide, før du laver videoen. Ellers så kan du så godt lade være med at lave videoen. Du skal lave thumbnailen, før du laver videoen. Ja, men jeg gider, det gør Mr. Beast. Ja, men jeg er ikke Mr. Beast. Jeg er That Beast. Du er Lou Living, der har lavet Maze-sangen. Ikke? Ja, Maze. Jeg var kæmpe fan af Lone dengang. Kæmpe fan og... Jeg er ikke fan mere. Hvad var du mere, Morten? Ja? Kæmpe fan og hvad? Vil du bare have ros eller lige nu? Ja. Men jeg er færdig. Du skal slappe af med den kaffe. Du får et chok. Nu skal vi tage et billede af drengene. Så han har fået... Jeg sidder med det. Nikolajs glas. Ja, det er hans pose. Han har trademarket den nu. Ja, ind. Bare ikke dæk mig. Så kender I stedet jo. Og trappen, hvor iværksætterne kommer ned. Og så alle stolene. Og det her har været min stol alle dagene. Jeg tror, jeg er den eneste, der får lov til at bibeholde min plads. Det var det. Det var den sidste case. For den sidste optag i dag. Og det synes jeg er lidt mærkeligt. Jeg synes, jeg er så glad for alt dem, der har været igennem mig de dage og sådan. Jeg kunne ikke have drømt noget mere. Det har været fint. Ja, det har også været så hyggeligt. Alle er så mega søde og dygtige og på. Og det er som om alle har et passionsprojekt going on. Og det er sjældent, man egentlig er på sådan nogle arbejdsopgaver, hvor alle synes, det er fedt at være der. Og det er et spørgsmål, man egentlig er nogle gode til at fake, det skal jeg ikke kunne sige. Men jeg føler, at der har bare været god stemning hele vejen igennem. Nu har de legnet op derude til en lille slice pizza og et lille glas. Ej, det har bare været nogle helt vildt dejlige dage, og jeg glæder mig bare så meget til, det hele kommer ud. Og til at høre, hvad I siger, og til at se det, og også komme i gang med alle forløbene med de unge mennesker, som vi har sagt ja til at være mentor for. Altså sådan, vi er jo kun lige begyndt. I'm so excited! Så jeg håber også, at I synes, det var sjovt at kigge med på den lille vlog i dag. Se lidt mere behind the scenes. Og ja, som I nok kan finde, har vi bare haft det pisse hyggeligt og mega godt. Og jeg håber og tror, at der kommer noget rigtig godt fjernsyn ud af det også. Og nogle rigtig gode iværksættercases, som vi forhåbentlig kan være med til at forme. Altså sådan, det er jo seriøst min drøm at være. Altså fordi min drøm er jo generelt at være med til at forme fremtidens iværksættere. Og sørge for, at de er endnu bedre, endnu mere bevidste både i dem selv og i den verden, vi lever og gerne vil skabe. Så jeg er simpelthen så forhåbningsfuld oven på de her 2 uger, fordi der har været så fucking mange dygtige, seje, unge mennesker igennem, og jeg har lært så meget nyt. Det har været en kæmpe gave. Og når jeg så... vi har ikke måtte sige til nogen, at vi er med. Men jeg har sagt det til en af mine kammerater, og så var han så sådan... Han sad og lyttede til min lydbog, og så var han sådan... Fuck, hvor sjovt, og du er godt klar over, at du snakker om løvens hule i din bog. Og så var jeg sådan... Gud, ja... Ja, det havde jeg helt glemt. Så jeg har sådan... Nu har taget den med, fordi jeg skal lige læse det højt for jer. Det er simpelthen for komisk. Kom, Tina. Tina, skal du høre her, hvad jeg har skrevet i min bog? Ja. Iværksætter arbejder 80 timer om ugen. De arbejder om natten eller fra deres ferie i Marbella. De går udelukkende i dyre jakkesæt og læser Kick-Ass af Jesper Buch. Du er heldig, hvis du ser en iværksætter andre steder end i Løvens Hule eller i deres Instagram stories fra Dangleterre. Time is money, så de har ikke tid til at komme til runde familiefødselsdag, for de er iværksættere. Jeg har aldrig været i Marbella, jeg har aldrig læst Kick-Ass, selvom jeg gerne vil begge dele. Du har set mig til flere runde familiefødselsdage end på Dangleterre. Løvens Hule har ikke ringet, men hvis de gør sådan en hverdagsmorgen, så er der høj sandsynlighed for, at de ringer før mit væggeur. Men det var godt, at ringe kl. 15. Så jeg var derude. Er det ikke full circle? Check. Så. Så det har du sgu noget alligevel. Så direkte fra at stå og pitch, det bare sætte mig i stolen. Nu vader vi igennem det her rum, hvor jeg normalvis ikke må gå. Ej, hvor cute! Ja, er det cute? Nu har jeg set nogle søde, dejlige mennesker. Wow. Jeg har faktisk stoppet med at spise kød. Ja, jeg tror faktisk, jeg skal bare have den her. Den er den klassiske. Der er ikke noget, der rammer. Nu er vi færdige, ja. Men der er intet, der slår. Hej. Jeg synes, det er så hyggeligt, at I er kommet i dag. Ja. Vi startede med jul, hvor vi var inde på Kongens Nytorv, så var vi bare sådan, det kunne vi sige. Ja.
Det var dagens vlog. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at se med. Der er sket så meget siden, at der blev råbt It's a Wrap på optagedagene. Jeg er jo blevet mentor for en masse spændende cases. Hvem og hvor mange og hvordan og hvorledes. Det må I vente med at se, til når programmerne bliver rundet i fjernsynet. Og selvfølgelig også herinde på YouTube. Så hvis der er noget mere, I godt kunne tænke jer at høre fra, hvordan det er gået, eller ja, altså sådan, hvis jeg skal tage med på nogle af de her mentormøder, jeg skal lave med de kære unge iværksættere, så må I endelig give videoen et like og skrive en kommentar nede under. Det har været simpelthen sådan en fantastisk givende proces, og jeg er bare så glad for, at vi endelig har haft premiere, og det hele begynder at rulle derudad, så håber I tager mega godt imod det, og så vil jeg bare gerne sige tusind tak, fordi I tager med på dagens vlog. Ha' det rigtig godt, til vi meget snart ses igen.